Hej Jeppe, jeg vil gerne forklare opgave 1. Og opgaven går ud på, at jeg skal finde ud af, hvor meget der står på min bankkonto efter 7 år. Jeg får at vide, at der bliver sat 30.000 kroner ind til en årlig rente på 2,125%. Og vi har så lært en ligning her tidligere i år, hvor det var, at man skulle tage det antal beløbet, der blev sat ind på bankkontoen, og så skulle vi sige, og så gange det med parentes 1 plus, og så det antal renten var. Og så skulle parentes slutte, og så opløse til det antal år, det så var i. Jeg starter med at sige det antal procent renten var på, og det var så 2,125%. Og så har jeg divideret det med 100 for at få det til at være i decimaltal, og så har jeg pludset det med 1 for vækstraten. Og det er så givet 1,0213. Og så har jeg så sat den ind i den ligning, vi har lært, hvor jeg har sagt 30.000 kroner gange med 1,0213 opløftet til 7, da der er 7 år. Vi skal finde ud af, hvor meget der står bagefter. Og det har jeg så fået til 34.769, og så kommer 19 kroner. Og det var egentlig bare sådan opgaven var. Så det var det. Hej!